fra YouTube, og i dag vil jeg optage noget, så I kan komme til at se mit sommerhus, og det får I jo se lige om lidt, men lad os køre den intro for helvede. YouTube. Det er jo snart sommerferie, og det er fedt. Det er torsdag i dag. Der er kun i morgen og en uge til. I morgen og den næste uge er gået, så har vi sommerferie. Og det er fedt. Så, og vi har fået bestilt sommerhus. Men jeg lægger et link i beskrivelsen, så jeg kan komme ind og se det sommerhus, jeg skal i. Ja. Og hvis vi får lov af kommunen, så skal jeg i Tjekkiet næste år. Sommerhus som far. Fucking nice. Det er næsten kun det, jeg vil sige. Så ja, YouTube. Vi ses.